Alright, velkommen tilbage til endnu en episode på julekalenderen her på Bagne. I dag er det den 3. december, og vi har Esben med som gæst. Og vi har Vilfred med som gæst herovre. Og så har vi lille publikum bagved. Det består af Savannah, Vita og Ida. Men dem kan I ikke se, så lille klap til dem. Man tænker så småt, at vi vil begynde med skraberkalenderen. Vores mål på at vinde de 5 millioner, som vi aldrig kommer til at vinde. 1 million. Ja, 1 million. Ja, det var lidt minus. Men jeg tænker lige, at vi skraber den fra i går, fordi det fik vi faktisk aldrig nogensinde gjort. Så skraber den lige her. Og det blev en tromme. Come on now. Vi skal også have træer nu. Ja. Vi skal også have træerne. Den er der. Ja, lækkert. Trouble. Så skraber vi lige træerne her. Og det blev en stjerne. Come on now. Vi skraber også lige den der 30-års ting der. Som man kan vinde 30.000 kroner på. Den som vi overvejede den 1. december. Prøv, jeg ved bare, du har tabt. Ja, det tror jeg også. Man skal scanne et eller andet med en QR-kode. Nej, du skal bare skrabe 30. Og vi fik en kagemand. Det var jo lidt med så det kan man jo ikke løse noget. Men det var også fucking ligegyldigt. Nu kommer vi til det vigtigste på hver episode. Og det er Chili Claus julekalender. I dag Kom så! Ja, come on now. I dag skal vi spise en stykke 9 chokolade. Den består af cirka 300.000 Scoville units. Den er lidt af den spicy side. Ja. Der er 2 af sådan her. Nu har jeg ikke set jeres julekalender. Er det her den stærkeste, I har spist indtil videre? Ja, det her er den stærkeste spise indtil videre. Det her det er den stærkeste spise indtil videre. Og nu åbner jeg den lige her, lige så stille og forsigtigt. Så hvis en af jer lige vil brække den her i 2. Vi kommer selvfølgelig kun til at få en halve dosis siden, at den er brækket i 2. Men Man skal brække den i 2. Nå, kan vi ikke bare klippe den der saks, hvor den nu er jeg saksen. Oh my god, bro. Ej, det går galt. Det var sådan stærkt. Prøv, jeg sidder og ryster, jeg er virkelig bange. Ja, hvordan synes du selv, det gik? Så er det fat i den ene, så er det fat i den anden. Det gik helt galt, det der. Johan? Ja. Nej, men det er indeni, der er stærkt, er det ikke? Eller er det sådan selv, hvis Du skal bare have det hele. Ja. Så bare tage det sådan en klump, bare sådan have det hele ud over det Den hele. ene er meget større end den anden, kan du se? Jamen, det er fint nok, kom. Det skal nok være stærkt indtil videre. Øj. Du tager bare den store. Alright, buddy. Okay, hvad tæller I bare ned for 3 år? Ja, vi tæller ned på 3, Er okay? det meget, det her? Det er jo fucking meget. Nej, det er det. Hvor meget? Gutter, jeg tror ikke, det sagde meget. Hallo, hvor meget er en jalapenos? Hvor meget er det? Det ved jeg ikke. Det er sådan 100.000, er det ikke? Det er sådan 50.000. Oh my god, hvor er 6 gange stærkere! Øj, 3, 2, 1. Oh my god. Bare vel. Oh my god. Fuck it! Den er sgu ikke stærk. Jo, altså bror, den gør. Oh my god. Bror, Den er sgu ikke stærk. du har ikke noget spice tolerance. Oh my god. Den græsser fucking meget. Hvad snakker du om? Du er skide. Bror, man ikke... Åh, jeg skal lige have noget vand. Nej. Den er ikke stærk, bror. Ikke stærk. Den er... Nej. Altså, jeg kan godt mærke, at det krasser lidt... Jeg kan godt mærke, at det krasser lidt i halsen. Nej, må den gøre. Bror, jeg kan mærke Jeg kan slet ikke mærke det. Nummer 6 var meget stærkere, føler jeg. Nej, den her er stærkere. Jeg kan virkelig mærke, at det krasser i halsen. Men det går ikke sådan ondt. Det krasser bare virkelig. Jeg kan ikke mærke noget. Ej, skuffende. Ej, den er sgu da stærk. Den er jo ikke skuffende. Det var meget sgu. Hello, nummer 6 var meget stærkere. Nej, hallo. Du skal være med til den stærkeste. Hallo, nej. Er den stærkeste nummer 9? Nej.
Nej. Vi ved faktisk ikke, hvornår. Hallo, jeg skal være med til den stærkeste. Fordi... Det er 15, den er Apocalypse. Ja, okay, Det nummer skal jeg 15. også, det skal Nummer jeg 15, der er jeg med. Dreng, der er jeg med. Der dør du. Ja, jeg dør. Det er det, der er sjovt. Det er det, der er sjovt, når man dør. Jamen, Det er også jo. Ja, alle dør. Står der. Hvad med nummer 12? De har Nej, det skal du win for. Nå. Og vi Det- skal have en voksen. Chili Claus har hans ansigt på. jeg tror sådan, selve, 31. når det er 12, nej, det er vi åbner det ikke nu. Vi filmer som en anden episode. Ja, der er en 31. Ja, det er til nytårsaften. Men dem hører vi nødt til at filme på skolen og sådan noget der. Men, ja. Men jeg tror, når det er styrke 12 og over, så er det painful. Så er det virkelig painful. Ej, han havde noget, dreng. Det er sådan en Du million. kan ikke stå som en storebror. Nej, jeg spiller ikke stor linje. Jeg kan godt mærke, at det krasser i halsen og sådan. Det vil jeg gerne med egentlig. Altså, Den- det gjorde ondt. Det gjorde mere ondt end 6 år. Men det var ikke Og for- følelsen af at ligge på jorden. Nej. Og for en lille pivskud som mig, så var det der meget. Jeg havde brug for vand, det må jeg Vi fik en sige. defekt en. Hvad? Vi fik en defekt lort. Windforce 4. Bror, den er Windforce 9, den her. Hvad, sagde du ikke lige 6? Nej. Nej, 6 6 var var allerførste anden dag. dag. Men den har kun 300.000 Scoville, den her. Det er sådan, det er lidt spice, men det er ikke meget Det spice. var ikke spicy, det der. Vi skal op på, men det er også fordi, Gud, I skal tænke på, at vi fik kun en halv chokolade hver. Nej. Du skal have en hel chokolade, før du kan føle the real pain. Hot chocolate. Nå. Skal vi klappe den af? Ja. Sig du det? Lad os klappe den af. Det er for den her gang. Ja, okay. Ja, Hey.